velkommen tilbage til Takes 2. Ja, så vi har lige valgt at lave et film her. Ja, vi har fundet en bug, der gør det der. Nå, men ja, det. Jeg skal videre. There's a lot of pillows. Yeah, it's a pillow fort. Rose and I made it. Messy though. Så kommer Yeah, well, you haven't played here lately. You must have. Yes. I'm not allowed here. Rose calls it mommy space. Guys, Vi spiller I det her love minigame. space. Oh, I didn't Så jeg skal se det lidt mere avanceret. Ja. Så skal vi bare lige hurtigt finde ud af, hvordan det er, vi gør det, på grund af, at jeg er ny til edit. Okay. Spændende er det her. Det er det gode, når jeg har spillet det her spil så mange gange. Det er den mest intense kamp, jeg nogensinde har haft, faktisk. Vi egentlig jeg skulle finde ud af det førhen. Ja. Clean hit. Okay. Videre. Push! Spam! Nej, den har ikke ramt dig. Du fangede et hul. Ja. Der er en zone. Ja! Okay, jeg vidste ikke, der var en zone. Nå, jeg skal videre. Det er nogle af de her minigames. Jeg har ikke engang spillet alle minigames. Jeg tænker, det er en af vores mål, tænker jeg. At prøve at se, om vi kan finde alle og spille alle minigames, der er. Fordi der er nogle minigames, der er lige så fucked up som den her. Det her. Wow. Jo. Hvor er det heroppe? Vent lige. Jeg kan se, der er en vej heroppe. Jeg har faktisk aldrig været heroppe. Det er for A Way Out. Den her karakter, det er Leo, og det er Vincent. Nice. Ja, det var bare... Er det de samme mennesker, der har lavet de to spil? Det tror jeg. Der er nogen, der har et X-Bike. Ja, der har vi til lige set begge to, når der er en, der har et X-Bike. Vi skal hacke, okay? Override. Den er grøn. Jeg er altid det føles som at jeg var grøn. Vi havde regnet med, at jeg var pink. Ej, jeg skal herover. Nu står jeg. Is this still the game? Nej, det er ikke tabt. Tabbede du overhovedet? Spammede du i? Det var det, vi skulle. Men nej, man kan ikke... Ifølge den her, så kan du ikke være hurtigere end den. Jeg har faktisk aldrig prøvet, hvis du på en eller anden måde var hurtigere end den til at tage i. Det er månebavian. I am the only one who can protect Rose from the dark side of the universe. Well, we're also assigned to protect Rose. As her parents, we... Stop lying! Your mission is to make her cry. We really need those tears. The bigger the better. What evil planet are you from? No. There's been a misunderstanding. See, we just need to get a few tears from Rose to... You won't squeeze a single teardrop from Rose. You'll be stuck here forever. Forever? Did he just say for... Vil vi nu også det? Hvilken Oh noget? my god, I'm having a her panic for attack. evigt. What should we do? Nej. Det kommer an på, hvor dårligt vi er til No posten. one can hear you scream. Oh, for goodness sake, Cody. Det er umuligt, at vi kan være her Not in space. i What? Just where are we? alt for lang tid. Fordi
Jeg kender alle puzzlesne. Jeg kan huske alle puzzlesne i I hovedet. just need to find them. Oh, here they are. Det er desværre. Fordi det kunne faktisk være rimelig fedt, hvis jeg ikke kunne huske alle puzzlesne. Hey, Cody. Try this on. Oh, snug. It works. What are you doing? Cosmic inflation. The inflation theory behind the Big Bang. Normal størrelse. Nej, ikke normal størrelse. Nej. Amazing. Nate, just turn me back to normal. Do you want to get out of here or not? Then we need to use Normal cosmic størrelse. inflation. And Og hun er lige god til at kaste. space boots. Hun har lige ramt pigen 2 gange i streg. The laws of gravity. Moon boots. How comes you get all the cool gadgets? I'm cooler than you, Cody. Okay. Let's find a way out. Og det er endelig et sted, hvor jeg faktisk kan få dig op. Can you not buy Rose a crazy space monkey? Bro. Well, she was the one who picked him out. Yeah. Ja, You tyk pay nok. for him. He's just active. Like you would be if someone threatened to hurt Så Rose. siger nu, det er mig, der kan få dig op her. Hurting Rose. Du kan dermed også få mig op rimelig over. We just need her Fint tears nok. so she can have her parents back. Agreed. Now let's move on. Jeg stoler ikke på længere. Du mener, du ikke stoler på mig? Hvad skal jeg så gøre med dig? Lige her. Jeg skulle bare miste al min tillid, eller hvad? That must be Moon Baboon's communications tower. There's a control room at the very top. If we can get up there, I think we can make it out of here. Du skal... vi mangler batteri. Og den eneste måde, man kan komme herind på, er at sætte batteriet til. Forstår du så? Ja. Jeg var blevet lille. Whoa, what's going on? It looks like some kind of Styr lige field. op. Let's ride it. But we don't know where it goes. Maybe it takes us out of here. Come on. Ved I, hvad var det der? Hvad var hvad? I can't. Det er et minigame! Minigame, hvor? Her. Ned. Kig. For helvede, jeg er lige hernede. Det er faktisk første gang, jeg har opdaget det her minigame. The pressure is incredible. Nope. Jeg er blank. That was Wow. intense. Hvor er det? Ah! Well, what's all this about? Spacewalk. Okay. This Jeg one forstår is ikke helt, men mine. ja. Boxes have Nu all forstår jeg. Well, low gravity is my thing. Du skal bare... Ja, det skal du. Kan jeg så også hjælpe dine pointe egentlig? Nej, jeg missede. Ja tak, det kan jeg. Jeg missede. Fuck. Man må ikke lande på jorden, okay. Der er ikke noget jord. Nej, jeg troede, der var jord herude. Nothing to it. green is the winning color. Bingo. Please. Jeg nåede det. Nej! Sabotering! Nej, jeg missede. Gør det ikke. Draw. Det er første gang, jeg nogensinde har kørt en draw. Nå? Okay. Ja, ja. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Nå? Nej. Jeg troede kun, der var en, der kunne vinde, eller den anden kunne vinde. Draw, åbenbart. Ui, vi tager den her først. Det er nu, hvor du skal være på tværs. Og det er den her. Take a chill pill. Nu kan jeg gå i gang med den. Look at those portals. I think Og Rudi, jeg går i gang med den, hvor der er mest på kur. Og det der, det kan du langt fra klare alene. Hvorfor? Alligevel, kan du ikke bare komme tilbage? Der skal du bruge mig. Ah, fuck. Men hvad er det sjovt, at vi kommer tilbage?
parkour. Det er det eneste, jeg kan tilbyde herhen. Der er mere parkour her nu. Hvor er der overhovedet henne? Den der. Hvad har en af den der? Den der. Hvad? Ja. Jeg glæder mig til, at du selv skal finde vejen. Hvorfor? Oh my god. Det kan jeg huske, det er meget mit store problem med One Matrix. hell of a ride. Det var fordi, vi ikke troede, vi kunne hoppe på den der. TP'er du? Ja! Hvis man tager, så følger mit kamera automatisk ham lige nu, fordi jeg holder min muskler nede. Kan vi lige se, hvor han er. Der er den nemt nok. Du skal lige have plads. Jeg skal bare, at du slapper mig uden overhovedet tænker over det. Jeg var rigtig meget den forkerte vej. Det ved jeg ikke godt. Jeg var sådan Det her, det kan fuck ens mindset op nogle gange. Det med, at man hele tiden skifter, hvilken vej du er. Me up there! Working on it. Give me a minute. De lukker med tiden, Chris. Ja, I know. Jeg har bare regnet med, at du kigger på, hvad jeg lavede. Hvornår kigger jeg på, hvad fanden du laver, Chris? Altså, jo, i Minecraft gør du. Fordi der venter du på, at jeg kan lave det ting. Altså. We're getting the hang of this. Fall now. Snakker du om? Der venter du bare på, at jeg kan lave dig en katana, for eksempel, lige nu. Nej, jeg kigger sgu ikke på, hvad du laver alligevel. Men du venter bare på, at jeg kan lave tingene til dig alligevel, altså. Hvis I ikke har set Minecraft-videoerne, så er det mig, der er den tekniske, og Oliver, der er lidt mere... Det er mig, der kæmper med. Au, for Det vidste jeg ikke, jeg kunne! Nej! Det vidste jeg ikke, jeg kunne! Jeg har opdaget nye ting! Og jeg har spillet det her så mange fucking gange. Ja, der er 2 nye ting. Hvis jeg nu det gør noget her. Hvis jeg nu det se... Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal til at tjekke, hvor mange timer jeg har i det her. Jeg tror, jeg har over 37 timer. Jeg har lige lært noget nyt, altså. Er jeg sådan med Oliver? Altså, Oliver snakker vi om her. Hvad skal det We betyde? got this. At min ven var ikke klogere end dig. Ham jeg spiller med første gang. For det første, han var god til engelsk. Han var rimelig god til matematik. Han var rimelig god til dansk. Han kunne ikke finde tysk overhovedet. Det giver jeg heller ikke. Men han var lidt smartere til matematik og sådan end dig. Og han var meget glad for at lære nye ting. Fordi han skulle selv lære, han begyndte at lære tysk selv. Der var faktisk ikke nogen, der sagde, her, du får lov til at lave tysk nu. Der var ikke nogen lærer, der sagde sådan til ham. Det gør de lærer på hans skole ikke. Så han har basically han behøver basically ikke lave noget. Da jeg gik, der skulle vi bare spørge, da vi gik i mindre klasse, om vi bare kunne få lov til at smutte. Fuck, du nåede. Det var lidt for tæt på det der. Sådan noget. I love this Tesla plasma. Hvor er du på vej hen? Det kan du ikke. Fuck det, jeg kan efterlade It's dig det. tingly. Seriøst, det kan ikke komme ud af os selv. Så kan jeg afspille næste sang. Den kan jeg ikke høre på. Den var bedre. Du er heldig, du må rent faktisk høre musik, mens vi laver dem her. Nå, Ja, nej, det- det må du ikke, men du skal begynde at filme. Nå nej! Nej! Haha, lær det. Nej! Men jeg er sådan, hvis I ikke opdager det, så elsker jeg musik. Det er en af mine yndlingsting i hele fucking verden indtil videre. Lær det. I skulle bare vide, når mig og Chris vi hænger ud, hvad vi laver det meste af tiden. Altså sidste gang så havde vi i 2 timer, og bare sad og sang. Og vi sad bare og sang, og vi sang, og vi stoppede ikke How the heck do I get det up? blev aften næsten, altså. Og vi sad bare og sang de samme sange. Det er det værste.
Jeg kan ikke bære dig. Du er for tyk. Nej, okay. Det der vidste jeg ikke, man kunne. Jeg giver bare slip på den næste gang. Jeg er simpelthen klar til assist. Hvad vil du komme videre uden mig? Jeg har tålmodighed. Du tager med din tålmodighed først. Det vil jeg rent regne med, jeg ikke gør. Se, du skal bare lige her. Skal bare lige ind i den her robot lige her. Vent, kan man... Ja! Parkour! Nej! Nå. Skal vi komme videre til den næste? Det her skal ikke vare alt for længe. Man selv laver på kurslet. Jeg er faktisk ikke sikker på, at man kan. Det kunne man. Okay. Jeg var faktisk lige bange for, at man ikke kunne lave det der parkour, jeg havde sat dig til. Var du? Ja! Vist. Efter noget. Kan jeg så ikke helt, men... Det her er jeg så glad for, det bliver bare tippet herhen automatisk. Lige ellers skulle vi løbe igennem alt det der hver gang. Og der er nogle baner senere her, der er lange. Og de er dejlige lange, tror jeg. Brilliant! Så er det grønne. Det sagde hun også i går. Jeg er meget glad for de fleste ikke... Eller dem på vores sender i hvert fald. Vil nok kende den der joke, men de små børn vil ikke kende den joke. Det vil... På den der måde måske. Getting used to, but I'm alright. Åh, jeg glemte Okay, I haven't. Jeg glemte at holde kontrollen nede. Jeg glemte lige, at man skulle holde kontrollen nede og ikke bare trykke. Wow, what an idea. Kan du så overleve den her omgang? Kan du? Ja. Jeg kom sgu da længst. Det kunne du så ikke. Skulle jeg lige have sluppet kontrol der? Ah, This- first again. Nah, just barely. Åh nej, det her hvor jeg skal hjælpe dig først. Høj, hvor er det. Jeg kan ikke komme derop. Jeg kan ikke komme derop. Det der er ikke noget på, at jeg kan komme derop, din svin. Jeg kan ikke komme derop. Ses. Nå. Ses. Du skal lige ground pound. Nå. Vi ses. Hvad ses? These space boots are great. Woohoo! Nej. Kan man ikke? Nej, det kan man ikke. Fuck. Du skal lige blive stor. Please, please, please. Nej. Forstår du, hvad du skal? Nej. Du skal jo give slip til, fordi jeg flyver. Nej. Der, slip nu for helvede. Ja. 3, 2, 1. Lift up! Okay. Forstår du, hvad du skal? I'd say so. Yes. Ja. Det kan jeg komme langt nok. Det jeg tænker jeg nok. Nej. Lift up! Nej. Det her burde være alt rigeligt. Svin. Lift up! Nej! Jeg er klar på mig stadigvæk. Kan du ikke bare lade mig komme forbi det her fucking punkt? 3, 2, 1. Lift up! What the fuck? Ja, det. Ja tak. Kan jeg lidt systemet? Og der. Det er fint. 3, 2, 1. Lift up! What Ja! What the fuck? Glitch! Ja! What the fuck?
Deadly-systemet. Fuck, gjorde du det der? Okay, ikke selv. Okay. Ah, Du ved godt, det her kommer til at tage 100 fucking år. så kan jeg bare lægge det tilbage. Eller vil jeg noget alligevel? Jeg skal nok ødelægge din kop om lidt. Det er en trussel. Ja, Hvad sagde du, det gjorde? jeg ødelægger din kop om lidt, hvis du ikke bevæger den videre frem. Ha! No! My world's greatest dad mug! Oh, relax. Rose can buy Din you world another one. greatest stat kop høj alligevel, dit svin. Ja, det havde jeg godt regnet med. Det kom op den. Spur! Ikke på din fucking pil! Nej! Kan I se, hvad jeg har arbejdet med i sådan nogle her samarbejdsspil? Kæft. Det er også derfor, Minecraft er så meget nemmere. Der behøver jeg ikke hans hjælp altid. Hold din kæft. Ja, jeg klatrer. Nej. Jeg vil alligevel ikke lave det her drop der. Jeg kan ikke komme videre med dig. Vel ikke? Jeg vil ikke ned. Jeg vil ikke ned. Ui. Så kan du blive normal størrelse, endelig. Nah, fuck dig. Jeg kan godt bare vente. Gør det. Nej. Okay, den her gang, der, jeg regner med, at vi gør det for real. Nej, det. Og roligt, jeg kan gøre det præcis som mod dig om lidt. Og hævn bliver sød, min ven. Nej! Jeg var så tæt på at gøre det der, faktisk. Det bliver hugget næste gang. Jeg glemte at lave double jump. Okay, den her gang tror jeg rent, at du gør det seriøst. Smid! Prøv at snyde mig. Jeg smed dig hen til den. Awimboe. Se, den er glad. Yeah. Wow, okay. Wait, which way is up? You're all right, man. Kazza. Look, I'm up here. I mean, down here. Jeg kommer og synes, det der kunne være fedt at prøve i virkeligheden. Ja, Om jeg vi- er på højder. Hvad kan jeg få? Det vidste jeg ikke, man kunne. Det vidste jeg ikke, man kunne. Nej, måske ikke så højt oppe, men bare blive slået rundt i sådan en hel masse forskellige retninger. Det synes jeg kunne være fedt at prøve. Jeg vidste ikke, jeg bare kunne lide mig af med det samme. Nu langsomt. Endelig! Du ved godt, det her er ikke over halvdelen af You chapter. know them, right? Jeg ved ikke. Nej. Vi har kun filmet i 23 minutter. Ja. Men vil du sige noget fedt? Hvis du prøver at kigge op her. Hvor mange dage tror du, der er mere? Din. Oh, here we go again. Vi er vægtløs. Det kunne jeg faktisk også gerne prøve. Det vil jeg faktisk også rigtig gerne prøve virkelig at være vægtløs. Det er This også is godt. fun. This is not my idea of fun. Det vil være for fedt at prøve. Ja, bortset fra, hvis den I'm der nauseous, maskine, den okay? bare siger. Growing up is not fun. Ej, du bliver løftet så langt der for jorden. Focus on the mission! Eller posen, hvor du skal bruge sådan nogle, Find a way out of this. de der vingerslags, hvor der er opdrift under dig. Så du er i sådan en turbine. Collaboration. Nej, bare i sådan en turbine. Hvor du så får sådan nogle vinger, du kan folde ud under dig sådan på en måde, imellem dine arme, som du så skal stå og gøre. Og så skal du holde din egen sådan, stabilitet, for at kunne blive ved. Det vil jeg dog gerne prøve. Nej, Det kunne måske jeg vil lave fejre en det nok. Another set of Det var faktisk være fedt på et bungee jump i videoer. Men det bliver måske... kommentarer lige, hvis I vil have det. Ja, men det bliver først senere, når det faktisk er, at vi får lidt penge måske fra YouTube og har noget fritidsjob og sådan noget. Hang on, I didn't sign up. Jeg er i gang med at prøve at finde... fuck. Er du klar? Ja. Fyr! Ah! Klar! Nej! Jeg har trykket i sidste sekund der. Now, huh? Okay,
Jeg trykkede i sidste sekund. Nej. Du kan da ikke. Det skal du selv kunne dodge. Jeg prøver. Okay, I know. Not as easy as it looks. Jeg vil bare lige gøre sådan her. Here you go. Nej, jeg tror, den var nede. Du Spil. er dårlig. Jeg vil prøve at time det sådan i sidste sekund, men det der med spillet må jeg ikke bare gøre, okay? Nej. Det var ikke min. Det var faktisk ikke min skyld, det der alle sammen. Det var med vilje, jeg gjorde det der. Det der selv, der skal gøre mest her. Jeg kan bare lige forstå. Det kan bare lige sige. Kan jeg ikke få lov til at lige snitte den der, når? Kan jeg ikke bare flytte den der? Jo. Jeg prøver ikke at flytte. Nej, jeg kan ikke flytte. Jeg kan ikke bare lade være med at flytte. Damer! Ui! Jeg skal til at sige, hvis du gør det igen, så lader jeg bare være med at aktivere dig den her gang. Så må du bare vente. We do what we have to, Cody. Så må du bare sige, når du er klar til faktisk at prøve. Jeg kan bare stå og lave intet, for en gang skyld. Så kan vi se, at ham Cody hopper her rundt derhen. Eller ham Oliver. Det var jo så meget sådan vildt. That's a handy shortcut. Jeg er fed, okay? Careful! Ej, Jeg har ikke spillet den bare lige. Altså. Ja. Forkert vej. Jeg fik den bare forkert vej. Ja. Jeg kan ikke komme væk fra den. Jeg kan ikke blive sluppet. Jeg kan ikke... Boom! Kan det så være? Hvor fanden er det? Jeg ved ikke. Ikke nogen. Halløj. What the? Du kan ikke komme her. Hvad kan du? Nej. Altså, skal du videre? Halløj. Nej, det er ikke derovre. Du må godt, jeg er ikke kommet videre fra det punkt, hvor du bruger den der. Oh. Dit svin, dit svæve. Ej, jeg prøver at time det til sidste sekund igen. Det løser mig ikke gøre. Hvad? Det løser mig bare ikke gøre. Der er lidt galt med os. Den der timing, den var bare perfekt. Hvad mener du? Jeg tegnede den på præcis det, du ramte batteriet, så trykkede jeg. Men hvis I ikke allerede har fundet ud af det her nu, så er vi skøre. Og den er fed. Den skal vi simpelthen tage nu. Kan du finde Rubik's Cubes? Nej. Og det skal vi heller ikke. Og jeg tror, de fleste, der er med, gerne vil se os prøve at løse en Rubik's Cube, men det kommer ikke til at ske. Måske det bliver lidt større YouTuber. Nej, jeg kommer ikke til at prøve at løse en fucking Rubik's Cube. Jo, Chris. Jeg kan ikke finde ud af det overhovedet. Det kan jeg heller Jeg ikke. tror, det er den værste ting, jeg kan i hele verden, altså. Jeg kan ikke komme ind. Det er fordi, vi skal have sat stjernesystemet herfra. Vi skal have sat lyn herfra. Og herhen til. Og vi skal finde flere af de der subting. For eksempel, der er en herinde. Og der er nogen, hvor det kun er dig, der kan hente dem, og der er nogen, hvor det kun er mig, der kan hente dem. For eksempel den her, der er det
Bare, det kan vi begge så faktisk. Men du kan tage den, hvor det er en lille mand. Hvor du skal være lille. Eller den der. Den virkelig cubes. Men for mig håber det usynlighed. Hvad? For mig fordi det er usynlige. Jeg er på den modsatte side for mig. Okay. Got a conductor! Det er der et sted, hvor det kun er dig, der kan gøre det her. Ja, nu er den usynlig for mig. Nu er den usynlig for mig. Ja, fordi nødfrøerne jeg skulle holde øje med din skærm. Fedt. Gratis vej hjem. Hvis du så kommer herhen, så kan vi lige hjælpe sammen med at få en. Eller få to, faktisk. Hvad skal jeg gøre? Kan du ikke se det lille hul? Måske lidt den forkerte vej, du så. Hvorfor? Fordi jeg kunne også tænke sig at hente en, hvis du gør det der. Fordi der er en lige over mig. Here we go. Ah. Det snakker vi ikke om. Oh my god. Hvad så? Det er første gang, jeg har set en fejl på det der. Du burde vide, at jeg er lidt dum. Au. Got another one. Okay, kan du lige gøre, at du står hernede på den der platform, du stod på før? Jeg ser den her først. Der. Nej. Fysik siger, at jeg faktisk skal ned og hente den der. Hvad for en? Fuck. Fordi der er en, hvor jeg skal bruge din hjælp for at gøre det. Du må synes, det er fedt. Tror jeg? Jeg kan komme til at hoppe en gang. Jeg kan jo komme der. Kan du lure lige Du dræbte os. Mange tak. Du er seriøst. Ui. Nej, timing forkert. Nej. Kan vi ikke gøre det? Hvis du bare stiller dig på den her omgang. Ui. Conductor! Perfect! Jeg håber faktisk ikke, jeg behøver at gå ned og hente den, hvor det kun er... Hvor vi skal teamwork rent faktisk. Vi har hentet den deroppe. Vi har... Nej, du skal lige være den her. Ja, den her mand er du. Ja, jeg kan løbende. Fuck, det er langst. Jeg kan bare løbende, Chris. Åh. Ah! Det er lidt galt med mig. Hver gang du skal skifte madras, så falder du ned i et hul. Hvor fedt. Hvad så? Jeg har aldrig set nogen være så dumme og tage den lige hele vejen. Hvad mener du? En person, jeg tror, jeg havde haft tålmodighed til det der. Men mindre det bare var for at være irriterende. Jeg gør det bare fordi det er sjovt. Ja, der kunne jeg godt forstå, men de andre, det vil bare for at drille mig, hvis de har gjort det. Det er så tæt på. Se, hvis vi kigger, så løber han ned i det her rør lige her. Der kunne man lige skimte ham. Han er lige her. Han løber den modsatte vej. Han er lige her lige om lidt. Og nu er han næsten inde i glasboblen. Lige skimte ham. Han står lige der. Så kan vi bare løbe sådan her foran. We have liftoff! Halløj. Jeg kan se den der grønne cirkel rundt om, hvis jeg bare gør sådan her, Oliver. Så du står lige der. Nej, jeg gør ikke. Den er fake. Oliver, kan du ikke bare tage herop og tage den fucking adapter? Hvorfor? Rigtigt. Så er det desværre endnu en, vi skal hente. Kom jeg lige her, hvis I alle sammen kigger på min skærm. Så var den lige under mig her. Lige her. Der skal finde en knap trykkes ned. Den eneste måde, den knap kan trykkes ned på,
Det er ved, at Oliver gør sig stor, og er fed nok til at trykke den ned. Nå, så lad os prøve nu, mand. Så lad os prøve at være mindre. Så lad os prøve at være noget igen. Oliver, vi har ikke tid til det Så her. lad os prøve. Og så lad os prøve. Nå. Ses. Jeg vidste, det var derfor, jeg ikke var så glad for at gøre det her. Cody, get me out of here! Næ. Oliver, Nå. The air's getting a bit What's that? stuffy in here, Cody. må jeg gerne komme ud igen? Jeg føler mig som et dyr i en fucking glasskål. Det er du. Jeg føler mig som en guldfisk, egentlig. Lover du ikke at fuck med mig? Ja. Hvis du lader være med at fuck med mig, så skal jeg nok lade være med at fuck med dig. Så lukker jeg dig ikke ud. Jeg har heller ikke fucket med dig over halvdelen af spillet, det ved du godt, ikke? Jo da. Det er dig, der har fucket med mig sidst. Nej, det er det ikke. Er det ikke det? Nej. Hvad så med de 10 gange, jeg er død i den her video på grund af dig? There we go. Jo. We should be able to reach the battery now. Du dropper mig 4 gange ved den der, hvad hedder det så? Ved den... Kommenter, hvor mange gange jeg får Chris til at dø i den her video. Hvis jeg husker rigtigt, så har jeg været død 3 eller 4 gange ved den der, vi var på før. Den der med krogen. Hvad dræbte du mig 3 eller 4 gange? Så har du haft dræbt mig 2 gange lige før. På en måde. En gang før, hedder det så. Nej, 2. På grund af, at du har gjort det der med tingene. Og supernova. Og hvis nogen ikke ved, hvad det er, så er det, når en stjerne eksploderer. Wow, jeg troede, det var, når min stjerne blev færdig. Teknisk set er stjerne sol, så det er på den måde ikke en stjerne, det ved du godt ikke. Hold din kæft. Så det er sådan set, når en sol dør og mister sin energi, sådan set, hvis du tænker på det. Mister den energi, den har opladet, og så dør den. Nej! Du er langsom. Hold kæft! Boing, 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 Nå! boing. Jeg tror godt, du kommer til at dø det der på et eller andet tidspunkt. Når man snakker om det, så sker det altså. Når man snakker om så. Så kommer den lige pludselig. Det synes jeg sgu da ikke, den gjorde i vinter. Hvor fantastisk er det her spil nu. Jeg elsker synes det her spil med at se mine venner fejle sådan her. Fordi jeg har næsten aldrig haft problemer med parkouren, men det har mine venner næsten altid haft, så det her det er bare fantastisk at se. Jeg prøver bare at have det sjovt med den her parkour. Nej! Det er at se de fejl, folk laver nogle gange. Og ja, I kan godt kalde os noobs og sådan noget, fordi det er ikke. Jeg er pisse ligeglad, hvad fanden I kalder os. Bare jeg har det sjovt med at se os. Ja, bare hygger jeg. I skal ikke bare se os, fordi det bliver sat til. I skal se os, hvis I synes, det er hyggeligt. Eller fedt. Au. Eller... Tror du, jeg kan løfte dig hele vejen derop? Tror du, jeg er fed nok til at kunne løfte dig hele vejen derop? Så stiller du ikke en anden her, hvis jeg skal være fed nok til at løfte dig hele vejen derop. Men okay, tak. Jeg lige gjort, så jeg kan komme ud sidst. Du ved ikke, at jeg vil prøve for mig senere her. Skal du være helt... Prøv at gøre dig helt lille. Nice. Vil du vide, hvorfor jeg siger, prøv at gøre dig helt lille? Hvorfor? Prøv bare lige at gøre det, når vi er i den her højde. Jeg skynder mig. Jeg er blevet en supernova. Ja, teknisk set. Det er derfor, jeg troede, at det her, der så gjorde det lille med det samme, ikke? For jeg troede, at det gjorde du ikke. Så tænkte jeg, shit, hvordan skal jeg gøre det lille herhen? Okay, hvis I kigger, så det her en lille mand, der løber lige her. Okay.
Hvad slejlede du på, og Tror jeg det? du var ikke tyk nok. Du var stadig ikke tyk nok. Prøv at dobbeltjump, mand, i luften. Du er stadig ikke tyk nok. Du er stadig ikke tyk nok. Hvor kommer kun lige ind over, jeg har gjort det. Altså. Der bruger jeg både dash og jump. Ej, hvad laver vi med vores liv? Hej. Vi gør det lige hurtigt igen. Og nu kan I se, det er faktisk ikke mig, der er fat svag for en gang skyld. Oliver, er du sød og gør det her lidt seriøst, så vi faktisk kan komme videre til at prøve at dræbe den her fucking boss? Og det er bare miniboss. Nej, det er bossen. Der er ikke nogen miniboss i den her. Nej, jeg kan ikke komme op til dig. Spurgt. Hvad skal bruge mig lige der? Oh, fuck. Okay, It Takes Two, som I kan se, det er et spil, I skal spille med en af jeres bedste venner. Det kan både ødelægge og danne venskaber, sådan set. Hvad ved du? Du er ikke tyk nok. Ja. Jeg tror lige, jeg nåede på det igen. Nej. Og I skal ikke tage en ven, der er meget glad for at drille jer. For så ender I aldrig op med at klare det her spil. Hvad snakker om, Chris? I hvert fald ikke på så hurtigt, I faktisk kunne have klaret den sidst. Og nej, du kan teknisk set ikke bruge den her. Du skulle først bruge mig og nogle få meter længere fra mig. Men hvad skal det betyde, Chris? At det ikke lige er det nemmeste at klare, for eksempel hvis jeg valgte Mikkel at gøre det. Jeg troede, du mente mig. Og du er okay at gøre det med. Men okay? Hvor er det der fantastisk, altså. Vi skal bruge hinanden til at gøre det her. Jeg troede, du Og der, og lige var endelig efter fucking mange timer It Takes Two. Det soda streamers. Det er ren bobler. Altså endelig efter hvad? Take it, Peter, af It Takes Two. Finder Oliver endelig ud af, vi skal hjælpe hinanden for at klare det. Det er lidt det soda streamers. Det er ren bobler. Det er nok, der er hurtigere end dig næsten, altså. Ses, jeg stikker af. Det behøver vi ikke snakke om. Okay, så venter jeg bare på dig. Vent lige, vent. Ja, jeg er på lampen. Jeg er på lampen. Hvis I kan høre den, så er det som om, der er aliens her. Jeg var på lampen. Kommer du snart? Er det fordi, du er bange for at lave parkour? Nej, jeg var på lampen. Så har du den også bare lige først forsøg. Ej, du skal ikke sætte dig på mig. Jeg kan ikke sætte mig ned. Ja, det var fordi, jeg lige nu prøvede at finde en knap, som man kunne emote, men det kan man desværre ikke. That's it for this floor. Ej, det er den er galt her, Chris. Hvad mener man? Vi burde ikke være venner nogle gange. Vi er alt for fucking skøre. Jo, det er derfor, vi passer godt sammen. Det er fordi, vi er nogen, der er lige mærkelige. Jeg siger det, jeg mener. Den eneste grund til, at vi næsten passer sammen, det er fordi, vi er så mærkelige. Og vi er begge to næsten lige mærkelige. Defenses? What does he mean, defenses? Well, Jeg skal nok bare blive ved med at tage på den her knap, så må du finde ud af, hvad du skal gøre. we can handle it. Oh. Hvad? Fuck, du er det heldige svin. Knew I could figure it out. Hello? Det var slet ikke meningen, du bare skulle kunne gøre det sådan. Det var meningen, du skulle trykke på knappen flere gange. I see. The current Lige is der. making it through. Jeg var egentlig heldig, eller hvad? Ja, du var heldig med, at du havde trykket på knappen en gang. Det er meget min ven, vi fandt først ud af det efter sådan 4-5 minutters puzzle.
Okay, so, this is creepy. No, look. He's tracking her well-being. Yeah. Hun er meget super sat ud til. Hey, what does this do? What? No, that can't be right. I mean, she laughs at least a few times every day. We have been arguing a lot recently. Vi har jo ikke snakket med Rose i lang tid, det er derfor hun ikke griner så meget. What about her worry, huh? What? No, that can't be right. Nah, I'm sorry. This space monkey toy thing, he doesn't know what he's talking about, okay? Let's just get out of this creepy place. Hey, how about Aldrig tryk på den røde knap. Aldrig tryk på den store røde Der knap. er en hel masse andre slags knapper, og der er en rød knap. Aldrig tryk på den store, lysende røde knap. På grund af, at vi har trykket på den store knap, så slår det vi bossfighten. Men teknisk set er bossfighten 2 waves af den måde. Det er derfor, der både er en miniboss og en boss. Tryk på en af knapperne. Kom herind. Du kan trykke på en knap herhen. Get dodged! Clean dodge! Der er en knap herhen, siger jeg. Come on, Cody, do something! Ja, kom der. Ja, tak. Clean dodge. Damn, jeg blev god til at dodge moonbaboon. Det er det, den hedder på dansk, altså. Det er moonbaboon på engelsk. Det var en gang meget min skyld. Jeg har lige dømt det der. Nej, jeg har lige dømt, du har fået den nemme del i den her. Nej, hvor er du et heldigt svin med den her bane. Det finder du af senere. Det kan man dele, ved du hvad, ikke? Det er første gang, jeg har set en dyr eksplosion derinde. Au! Og jeg vidste faktisk ikke, at eksplosionen gav skade derinde. Og senere der får jeg lov til at se en syg parkour fra mig, min side af, men ikke fra Olivers side. Det er heldige svin nemlig. Au, forsigtigt. Bare vent at se til 2 banehalvdele. Eller 2 livbar. We've got to get rid of that laser! Giver det ikke god mening, du skal løfte den? Spam i, spam i. Kom så stor stakke Cody. Jeg skal ikke spam i. Det er lige det. Det sagde hun sgu også i går. Hvem sagde det også i går? Det kunne godt tænke dig at vide, hva'? Run, Cody! Hvem har du på besøg? Hvem kan lide dig, du siger? Det er jeg heller ikke. Du regner heller ikke med. Jeg har lige der med inverted controls. Jeg har spillet det her bane så mange gange, og så har jeg inverted controls. Det er næsten umuligt at glemme, når man har gamet det her så fucking meget. Critical hit. Kom her. Kom her. Nej, jeg kan faktisk ikke blive fanget i den her kat lige nu. Au. Jeg har prøvet med en ven, hvor fuck? Han er dame. Hvor jeg har prøvet at stjæle hans raket. What the Han fuck? You move more, Gamble! Ja, selvfølgelig. Nu kommer der en ny raket efter dig. Det er fordi, han var lige over der, hvor du spawner nu. Det er klart meget godt, det der. Du skal shift for at kunne dodge den, det ved du godt ikke. Kæft. Kan lige shift den igen. Stil! Nej! Hvad? Hvad? Har du livet? Nej, jeg levede ikke! Nej! What the fuck? Nej! Vent, hvad? Vent, hvad? No! Og den Der er lige nogle tekniske... Der er lige nogle tekniske fejl. Gemmer den? Nej, jeg spawner også derhen, bare roligt. Jamen, gemmer den? Nej, Så vi skal starte forfra. på bossfighten, ja. Jeg troede, den startede helt forfra. Nej, det er fordi, jeg har klaret så mange chapters, så det
kan den ikke helt. Fordi jeg kan vælge, hvilket chapter jeg vil hen til. Ja, nej, den burde ikke gemme. Og jo, den har autosave, da vi nåede til bossen. Tror jeg. Håber jeg, fordi jeg bare tror continue. Og den har faktisk gemt, for da raketterne kom efter os. Undskyld, de tekniske fejl åbenbart lige kom. Det skal vi nok klippe ud af videoen, mens vi joiner sådan. Eller i hvert fald nu i prøve. Ja. Vi skal nok lige have med... Vi skal nok bare lige sige, at der var nogle tekniske fejl. Det har vi jo sagt. Ja, men det er derfor, der er nogle... Det var derfor, vi lige startede lige forfra. Bare roligt, vi skal nok speedrun den her del. Den er ikke så svær nemlig. Først næste del for mig, der er svær, og ikke for Oliver. Hvorfor er det svært for dig, ikke mig? Bare vent og se. Jo, både over er det svært for dig, ikke? Men du har derimod safe zones, det har jeg ikke været i. Ja. Hvis du så skal du derind. Jeg finder mig ikke klar til den her del. Det er herhenne. Det her. Det her. Du kan ikke komme op på en skib som lille. Er I klar til at se, hvad jeg... Hvis I kigger på højre side, kan I se Olivers del af den her fight. Så på venstre side kan I se min lille venstre side nu. Den store del af mig. Hører du allerede? Den der del. Er der gjort sådan der? Endnu laser. Kan I se, hvorfor jeg siger, at den er for Oliver svær for mig? Den er i hvert fald sværere for mig, end for Oliver. Ja, den er for jeg skal lave. Ja, men prøv at kigge det her kaos. Der kommer nu laseren i billedet. Seriøst, de er syge. Og det her, det kommer bare til at blive sværere og sværere, indtil Oliver har klaret sin del. Det er det, der faktisk er mit problem. Fordi jo mere og mere tid Oliver bruger, jo flere gange får Moon Baboon til at lave det der move. Og jo flere gange det er godt det blokker for min parkour-del her. Så nu er jeg begyndt faktisk at blive spadet lidt inde her i hjørnet. Og jeg skal lidt... Er nogle parkour-skills, jeg ikke føler, jeg har lige nu. Au! Ej, jeg døde. For mig var det kommet lyn i det der sted, du ved hvad det er. Det var det også for mig, men jeg nåede lige at skifte. Men er ikke hurtigt nok selv. Fuck! Ja, tak. Ses med der viden. Jeg vil stjæle hans spaceship. Hans rumskib, hvad er det? Get ready! I'm going after him! Hey! I found something! I think we can use it! Don't touch anything you shouldn't! Yeah, just trust me! Keep him in sight! Lidt især så har Cody fundet et missil, eller nogle lasersystem. Kan han bare... Kunne han bare... Okay, så på... Direct hit! Altså kan du sige, hvilken vej den er, han er, andet end jeg kan lige spot. Hey, can you try this thing a bit more? Ja, altså jeg kunne se ham stikke af. Jeg kunne se ham prøve at stikke af. Nej, fuck! Hvad er venstre? Ja. Du mistede seriøst lige det skud. Jeg forstår ikke engang, hvordan jeg kunne se. Bare så I ved det, jeg spiller Counter-Strike. Moon Baboon. Ja, du misser stadigvæk det der skud. For Rose. I can't let you harm her. I'm her best friend. Hello, she hasn't played with you for years, okay? You've been monitoring her. Come on, just pay attention. Maybe we can help you become friends again. Du ved godt, det her ting, vi ser ikke et I chapter. can ask Rose to play with you again.
But you have to help us get back to Men jeg tænker, vi tager det her som et chapter, og så næste del, så vi laver 2 dele på det her chapter. Ja, Fordi det bliver en lidt lang video. den er allerede... You have to promise you won't make her cry. Ja, det er også derfor, jeg siger sådan. We promise. Okay. Tell Rose that whatever happens, Så jeg tænker, efter den her cutscene, laver vi en outro, som er... Husk at like og subscribe til den her ting. Til den her for sjov lille YouTube-kanal, som vi har også her. She's over there. Den er lidt for sjov i hvert fald. Det er ikke meningen, vi skal blive professionelle YouTubere. Det håber vi lidt på. It's Mom and Dad. Rose. Men We need your help. det kunne være fedt, men det er ikke noget, vi lige håber 100% på. What? She can't see us. Nej, hun kan ikke se jer. Sweetheart. We need to talk. Hun kan heller ikke mærke jer. We need your tears to break the spell. Darling. Har I ikke opdaget, at hun ikke kan høre jer? She can't even feel us. Oh, what are we gonna do? Bang. Wait, look. Vil du være skræmt over det der, hvis det viskelige lige pludselig bare rykkede så 10 centimeter? Nej, Brændé, Did you jeg har see ikke engang that? prøvet Huh? klokken 3 om natten. We Sluk have mit the lys. power Kunne den to affect arbejde stuff kigge på min around telefon, her og så to tænde get mit her lys attention. bare? Yes, that's perfect. Right. What? Ja! Let's destroy something Rose loves to make her cry. What? The elephant. Rose loves her elephant. It's her best friend. We Det her, destroy det the er... elephant. We make Rose cry. Det næste del af det her chapter er den sjovligste del af hele det her spil. Great idea. She'll cry a river. Yes! Men jeg er i hvert fald selv med en. Now we just gotta get through her toys. Well, this would have been a lot easier if you'd tidied her room. Yeah, well, at least I didn't buy her a crazy space monkey that nearly got us killed. Oh, shut your clay face. Yeah. Det vil jeg bestemt mene. Det er den sjovligste del. Den vil jeg håbe faktisk, I ser med på. Og hvis I ikke har set de sidste par episoder, så må I rigtig gerne gøre det. Jeg vil råde jer til det. We must remember to Ja, fordi ellers vil I ikke forstå helvede det her. For vi vil ikke give resten med. gameplay om det Ja. før. Noted. Ja, så forstår jeg nok godt, hvad vi laver. Nå. Nå, Men det var det for den her lige nu. Og der er lige lidt lag her. Sådan der, perfekt. Og lidt mere lag. I think helt død. Moon, Hvad er det derinde? I think Moon Baboon could use a bit of. She has so many toys. Yeah, exactly. One less would be a good thing. She really. Ja, om det er så mange ting. We have to buy a replacement. Det vidste jeg later. faktisk ikke, man kunne. Ja. Men så- Yeah, we'll just get her a replacement. Yeah, it's time. Jeg håber faktisk, I ser de andre episoder, fordi der faldt vi nogle små bokser sådan. She did, but lately she's gotten attached to it again. I don't know why. Okay, well, let's just På find it. enten It Takes Two eller Minecraft Zombie Apocalypse. Ja, det må I også gerne hoppe ind og se, hvis det I har lyst til det. Det synes vi i hvert fald er sjovt. Nå, men Ja. vi skal til næste episode. Hey. Hey!